Arigato, Mr. Roboto. Tankoi. Okay, sorry dreng, men forrige map, det var faktisk ikke recorded. Jeg havde troet, jeg havde fået trykket, men Har du have recordet, I sad op på et tag med... sandt. Så Lavet en dog, Ja, jamen prøv her, så tager vi en chopper, og så flyver vi over på taget over ved A, og så sidder vi der. Det kan vi jo ikke, så taber vi jo. Det kan vi ikke have. Fordi vi er ligeglade. I don't give a fuck. Jeg er ligeglad, det er ikke noget mig. nogen kan trykke ready. Nej, fordi jeg er stadig i loading screen, apparently. Jeg er også i Shanghai loading screen. Shanghai. Shanghai. Ham havde jeg glemt alt om. Gambai! Gambai! Bye. Amado. Ja, Gambai. Jeg kan godt lide, at ingen på vores team er klar. Jeg sidder stadig og loader, det er nok derfor. Jeg er jo holdet, ikke også? Nej, det er også, det er sovs, der er holdet. Sovsen Sovsen er er... legendarisk. Sovsen er holdet. Du kan ikke begynde et måltid uden sovsen. Nej. Det ved jeg ikke, jeg fik pizza til aftensmad. Der skal også sovs på. Nej, der skal ikke sovs på. Hvor er vi hen? Jo, får du ikke også kødsovs på den? Nej. Ej, Jamen, vi skal over Jeg til håber, jeg har en AA med. For ellers så bliver vi fandme skudt ned lige om lidt. Nej, han spawnede, så jeg ikke kunne... Hvor er han henne? På venstre side. Og nu under os. Han flyver der, han flyver der. Hvor er vi hen? Gyd for satan. Jeg kan ikke komme så højt op. Over til en. Ja. Wow! Nej. Wow. Altså, problemet det er, at den der, der kan begge gunners, de kan sidde og skyde på os, mens ingen af vores, vi kan skyde på den. nå, screw this. Jeg skal stadig bruge tankkills. Så det var Vi jer kan køre det over. Thank you. Hey. Nej. Come to nasty! We can do this shit! Woo! Der er compound! Løb, din idiot! Hvorfor? Seriøst, min dude, han startede bare med, jeg skal da gå. I'm alive! Kan du skulle lige tage trafikproppen bare? Ja, sgu da. Flot, ja, bitches. Den der armored support, den er meget appreciated. Det var altså et awesome knife, det der. Okay. Så holder der så en lav der. Jeg vil lige sige, ej, det er ikke lige... Hvad sker der for, at han ikke gider det? Nå, fuck det. Jeg skal have et S-Raw. Nej, jeg skal have bare et Javelin, og så skal jeg op på et tag og sidde, så vi skal have en hopper. Kom så. By the way, Shanghai! Op på et tag. Mushi! Ja. Du skal nok komme over på dit tag lige om 2 minutter. Ja, men det skal være den der over imod. Over mod B. Det høje tag der. Det høje tag. Ja. Der, Man, hvor du den kan der. eller anden. Den der. This one. Yes, this one. Tak skal du have. Awesome spawn. Mushi. Oj. Oh, det. Ui. Så bliver jeg skudt af. Transport, Jover, transport. En eller anden, Oh, der, attack. Der, holy fuck. en eller anden, der kan spotte den. Hej. Nej, vi er ikke helt færdige her. Jeg har brug for en eller anden, der kan spotte. Er der ikke nogen, der har en LMG? Jeg er ved at skyde den ned, bare roligt. Nå, det var simpelthen så hurtigt, den skulle ryge. Fuck it, bitch! Nu kan vi tage. Den kan tage mange, for der sidder en ingeniør i den og repair den. Ah. Mobility kill. Fuck you! Godt, så skal jeg bare finde den tank der, hvor den henne. Killstreak, stop. Ja. Han døde. We are here to Fimse mere! Kan jeg sige mig? Smid en kasse i hovedet på ham! Giv ham den! Kassendom. We are here to drink your beer. Godt, din mor har kørt det der.
fuld skinke, altså. Au, svår. Crazy, Hvorfor? altså. Ja, det Se! ved jeg ikke. Op Se! på taget af. Op for seerne af. Prøv at se! Jeg kan godt lide, så kommer der bare 1 milliard kugler flyvende. Hey, Det er godt, guys. Balali. Wait. Forbi. Hvorfor en side? Helt op på C af. Deroppe, ja. Ja, deroppe. Det var mit mandlige skrig og frygt. Armored suppression. Wow, den der. Den er ændret eddermame retning. Det ser ud til, at jeg skal til at... Nå, Der var en i faldskærm ned til Okay. Okay, ved du hvad? Det her, det er nok. Sørg for at holde dig i live, sidste mand. Jeg er to altid mand. god til at holde mig i live. Det er godt. Så går jeg fandme... Så... Nu skal de dø, Balali. Her, jeg har spawn beacon til os. Deres chopper er et eller andet sted der. Tech chopper. Oh, baby. Man kan ikke mærke det her, det er normal. Er det her normal? Ja. Sådan af. Kom nu Like a frem igen. ghost. Oh! Op på taget. Op på A. Eller C hedder det. Han står deroppe igen. Og der er en, der kommer ned i faldskærm til os. Kommer sådan en chopper. Kære bare kugle. Der er en nede i faldskærmen nede ved os. Han er død. Oh! Skyld nu den chopper ned for helvede. Et eller andet. Hvem har ammo? Er jeg Der er det du. eneste, der har det? Hvorfor er vi andre, der skal have det, når du har det? Den er lige herude. Lige her. Ned. Den flyver væk. Nå, jeg ramte ham. Wow! Ham der lige kom ned i faldskærmen, fik ham med headshot. User disconnected from your channel. Body disconnected. Hvorfor har jeg hoodie som body? Det ved jeg ikke. Fandme er klamt. Det er faktisk lidt klamt. Falder den ikke snart? Og næste gang. You know you love me. Wouldn't you touch me? Wanna touch your butt. Kommer ind i faldskærm. Der kommer en 2-3 stykker ned nu. En død. Han dø. Godt ramt. Han gjorde ikke. Han kom ikke ned i faldskærmen. Wouldn't you touch me? How Nu would dør you bygningen. Nu dør bygningen. Hey! Woo! I wanna touch your ass. Wow. Drenge, jeg har brug for noget vest nu. Vest mig. Kommer. Wow. Står to nede under os. I got this. I wanna fap Ja, vi er your direkte nede under cheeks. os. I wanna touch them with my pets. Wow. You don't die on me. What? You will neither die on me. Værsgo til de begge to døde. Jeg har brug for noget healing. Det ligger ved dig. Det er godt. Where Jeg did er all død. the choppers go? Jeg kan høre en herovre vandet. Sorry, det var vores. Nej, den gider vi ikke se på. Der kommer en chopper. Skyd for satan. Tech chopper. Cannot! Sissisungen. Shungshori. Hvor er der af? Transport. Jeg spotter. 3, 2, 1. Spotted. Jeg er over på taget over på den anden side. En død. Snakker. Skyd chopperen, det er den, de spawner på. Yep. Jeg ligger og holder øje hernede. Vest mig. Attack chopper kommer op. Det der sgu da Jeg kan ikke gøre der. noget imod den. Nej. You will be sorely missed. Han er bag chopperen. Han døde. Tech. Attack chopper. Oh god, jeg døde med det samme. Kommer der.
Den blev ramt. You will not be missed. Han kommer igen lige der. Jeg er ikke Your nødt til at face. tage tanks med, vel? Nej, ikke lige nu. Nej, okay. Nej, nu er bare skide ikke begyndt. Hvad fanden skete der lige for vores? Han er død. Han kommer lige her, Og kommer han ind i der, lige der. Jeg marker. Oh, ain't that pretty. Jeg kan ikke finde ud af at bruge flere, så... Jeg tror bare, han... Der er en sniper nede på taget der. Han dø. Der var en fin kill assist her til mig. Jeg ved bare, der er sgu kugler. Men Jeg prøver Det Nogle største problem bønner. var, at jeg nok ikke har mere ammo snart. Vi har brug for nogle bønder heroppe. Minister. Hey, chopperen holder lige dernede. Chopper! Attack chopper, den kommer mod os! Jeg kan ikke gøre så meget imod den. Oh god. Ja, Den er men du nok. skal holde dig i live. Ja. Og så skal du fandme holde dig i live nu. Ja, kom nu! Oh fuck. Wow! Det var en missil, eller hvad? Der er en, support-chopperen kommer op. Yep, jeg har ikke mere. Men jeg må komme, og så må jeg give dig noget ammo. Bomba, han ligger herom. Han ligger herom. Nasty. Ja. Bomba, han er herom. Der er ammo lige på den anden side af bygningen der. Ja, Fuck det, jeg tager mig lige. herinde. Yes. Transporter herovre. Nej, han er vel... No mind. Attack chopperen, sammen. Kommer herover imod. Han er på vej hen mod B. Han hopper ud. Ramberg! Det! Herover. Kan du se bygningen herover? Lige frem for mig. Den der bygning, der er bag C med alle flagene og sådan noget. Se. Okay. Hey. Kan du se, hvilken vej jeg skyder? Ikla wins. Giv mig noget ammo. Hvor er ammo? Ja, hvad Den der? bygning der. Kan du ikke se ham, der er dernede? Au! Der er en DMR et eller andet sted. Nedenunder os, der er en DMR. Nede ved de der kvillingsanlæg der. Han er død. Hvad? Er der en nedenunder? Hvorfor er det, at det er vores ammo dude, der altid hopper ned? Det var faktisk vores. Han er om bag ved... Han er hen ved bygningen nu. Han er død. Godt. Jeg døde også. Jeg vil komme op igen. Jeg kommer igen. Jeg begår så lige selvmord. Det er smart. Hvad Der er vælger du? noget. Der er noget ære, jeg kan høre. Gemmer sig bag ved bygningen. Ja. Den kan ses herovre. Tager du ammo, eller hvad, MU? Nej, jeg er support. Ingeniør. For at hjælpe med at skyde de der chopper og sådan noget. Okay, jeg beholder bare min support-rulle så. De skal gemme sig bag ved de bygninger der nu. Tag chopperen, den gemmer sig derude. Den kommer. Han Der er sniper. sniper, oh god. Den kommer imod os. Den gemmer sig bag bygningerne. Der kommer nu. Den kommer herhen under. Den kommer ned langs vandet. Kom op på den anden side her. Jeg er klar med mine nipple pads. Han kommer op på samme. Han hoppede. Nej, han røg. Han røg i vandet. Transport! Crasher. Han er om bagved. 2 mand om bagved. De er oppe på taget 2 mand. En mere. Wow, hvorfor døde han ikke?
Gjorde han også. Jeg blev da kun efter at tage 150 skud i brystet. Så er Balali nej, nu er den lige hvid. Nej, med en snorlax på, så kører vi. en hvid med en snorlax, yes. Jeg har helt selv lavet snorlaxen. Nice. Det er fedt. Det er simpelthen rent og skær fat, dude, det her. Nede ved. Der sidder en eller anden. Hvor? Vent ikke, jeg kan bare se ham på kortet. Fuck er det? Det er juletræet. Hvad fanden er det der? Hvad fuck er det? Det er sgu da juletræet, kan du ikke se det? Ikke ødelæg den. Jamen, jeg gider ikke, den lyser grøn. Det irriterer mig. By the way, der er en... Der er en sniper nede ved Nej! Kølingsanlægget dernede igen. Jeg kunne ikke få... Ah! Ikke om. Jeg sidder her og nuller min padwater for dig, MQ. Lyder godt. Det er godt, du har fået... Jeg aner ikke, hvad den her den kan. Tag chopper! Tag chopper! Ja, men jeg fik ham til at hoppe ud. No. Jeg er død. Jeg er død. Ah! Jeg kommer! Au, du kan for helvede lige løfte Jeg har varmt den her, pad. så lige dreje den lidt. Jeg har padwater salve. Kat, hvor det selv. Jeg har kopatte salve, rent og skørt til dig. Jeg har ikke glemt, man kan se sine ben herinde. Jamen, du skal da bare tage chopperen og igen. blive væk. Jeg er død igen. Jeg kan ikke rest dig! Nej. Jeg er bare ude over Det er på grund af juletræet! Han står derovre igen, ja. Over. Ved kølingsanlægget. Han står stadig ved kølingsanlægget, der står 2 dernede nu. Let's do it, boys! Ja, nu er jeg så død. Fuck Jeg det, kan jeg tager mig snart en shotgun. IKEA base coat. Ja. Bare røv, så godt du kan ramme. Wow! Ham der IKEA barcode. Han kan fandme også ramme. Yeah! Godt, du spawner på mig. Satan! Giv alt det pis der. Hvad er det for en pæn sniper, han har her? Og hvem tog så den? Satan! Attack chopper. Get down here now, you dumbass. Attack chopper. Han ramte ikke. Han døde. Ja, rolig nu, gutter, rolig nu! Han skal dø. Hey, der kommer nogen her. Ja, Bare rolig, de døde. Hvorfor jeg han synes, det blå var ham ham her? der med den der kold, der han får mig hver gang. Han er blå ham her, af en grund for mig. Ja, ham her. Han har en blå vest på. Det er en admin. Hvad er det? Ja, det er en admin, vi sidder og snipper. Det kan godt være, han bliver lidt mad på et tidspunkt. Ja, Jeg håber det. Det er derfor, han kan one-shot os med håndpistoler. ja. Nej, han er bare så awesome. Det ved du godt. Jeg kan godt lide, at vi stadig får skylden af, at vi taber. Os 4, for vi gør nemlig meget. Nå, men de... Chopper! Chopper. Hvor er den henne? Anede ikke. Du kan høre. Ja. Den kommer over fra den side her. Kan man løbe forbi den der? Det tror jeg ikke, man kan man? Jo. Hvor fuck er den chopper der? Lige frem! Nej, der. De går Hvordan kunne du ikke se den? Fordi jeg stod og de gik går ned på taget.
Ja, de tager taget. Au, hvad fanden blev jeg nu skudt af? Over fra den anden side. Over. Helt deroppe. Han blev ramt Ja, 3 gange. overfra. Overfra. Det er adminen igen. Yep. Selvfølgelig er det det. Headshot på IKEA. Så bliver du garanteret. Holy shit, der er mange, der bliver bandet. Enemy kill på den anden side af mappet. Hvad er det for en bygning, de sidder på? Er det ikke den der... Den lige over os. Lige ovenover dig der, Vamberg. Lige fremme der. Den der, ja. Bitch! Hey, by the way, Vamberg. Den der, yes. Dammit! Pis! Du var en dejlig support i 30 sekunder. Wow. Hvad? Jeg kan godt lide alle de andre, der bliver bandet. Er det folk, der klager over os, eller? Nej, det er folk, der sidder og snyder. Holy shit. Hey, by the way. Elevator. Men det er en ham der Kilde 11, der han render rundt nedenunder. Han lægger som en i helvede. Multikill, tak skal I have. Jeg har brug for nogle gule og sådan noget. Wow, ovenover. Han død. Jeg har snart brug for skyde. Jamen, Kill in action. Han sidder og snyder ind af en kant, ham der. IKEA fuckhood der. Lort admin. Hvem IKEA barcode? Ja. Lort Nej, han snyder ikke. Ham har jeg fået. Dumme af svensker, mand. Flere gange. I can see there's no life in it. I'm gonna rest it. Yes, I know. Jeg sidder her og prøver på at reste en dealer. dealer. Padwater. Prøv at se de her nu. Hey, er der egentlig elevatormusik i Kan den jeg få her? nogle guler? Tak. Er der egentlig elevatormusik i den her? Det er der faktisk. Jeg kan godt lide, vi står bare 2 der. Headshot! Ja, men hans bombing, den står henne bag ved den der lille bygning. Er der ikke en, der kan skyde vores chopper derop? Nej, jeg kan ikke ramme den nope. herfra. Vi skal derop igen, drenge. Ja, det er lidt et problem, fordi det er vores chopper, der står der. Jeg løber lige herned for at se, om jeg kan ramme den. Også et stort problem nu, når det er, at vi er så meget for at tæsk. Holy shit. Wow, han sidder hen med halen. Jeg kan godt se ham. Jeg har bare intet at skyde ham med. Jeg er på vej. Det er en meget pæn score, jeg har mig. Jeg klager ikke. Jeg klager. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan godt lide MQ, altså hvis man nu antager, at jeg har restet dig sådan ekstremt mange gange, så tror jeg, at min score den hjælper lidt på mig Hvad selv. var det? Det var en chopper. Dick. Det var en bitch. By the way, life is a bitch. And she ain't fair. Jeg har et problem, at han ikke kan lide mig, ham admin, eller ham der i jobberen. Nej da. Jeg har sådan en idé om, at der er ingen på den server her, der kan lide os. Vi dansker, Det det der tror for jeg de ikke svensker, på. vi spiller mod. Ja, jeg lukker. Kommer en mere, kommer en mere. Met the firing squad. Alle sammen, vente. Kom, hen og kig, alle sammen.
We do the firing squad. Up, motherfucker! Yes, by firing squad. Anymore? Altså ulempen eller fordelen ved et firing squad, det er, at du ved, at eller minimum halvdelen har en kugle. Men du ved selvfølgelig ikke hvem. Her, der har alle en kugle, og de skyder mere end en gang. Lige præcis. Jeg ved ikke, hvad... Fra. Hvor ligger ammo-boksen? Den laver der. Your team lost. Det er da i hvert fald ikke vores skyld. Du ja! Nej! Du ja! Chillakiller! Er der nogen, Det der... er godt at have sådan en, der kan wrestle en i røven hele tiden. Men altså... Jeg supporter kun. Ja, jamen, det er også godt. I mangler lige sniper, der kan stå og designate. Og så mangler vi selvfølgelig ammo. Men hvorfor skiller sovsen så meget? Fordi at halvdelen af sovsen ikke rigtig havde noget at lave. Den nederste halvdel af sovsen, den brændte sgu på. Ja, okay. I rører det gik Du ud. ved, bunden den skal jo altid brænde lidt på. Ja, du det. Der var en admin, der ikke kunne lide mig. Det siger Det du. var skeen, den synes ikke, den skulle ned i bunden. Ja, okay. Du er det der brændte mel, der ligger nede i bunden der. Jeps, lige præcis. Og jeg har klumperne. Hey, der er flyder altid rundt i god plads. midten. Der er altid god plads til klumperne. Jamen altså, hver gang min mor hun lavede klumper, så plejede hun at komme med den undskyldning, der hed, jeg har bare lavet melboller til dig. Aha. Jeg tror lige, jeg vil lave noget mad her. Noget nemt. Ja, jeg vil også Har du- lave Noget rugbrød. Jeg vil gå ud i stuen, og så vil jeg hente mig et stykke pizza. Fake it. Så, beer ring. Damn! Please to be noted, hacking microphone over table. Så forlod han bare spillet også. Hvad fanden har han gang i? Stoppede vi? Nej, Jeg håber, han kom deroppe ud. du tror da vel ikke, han blev banet? Jo, han blev bandet. Gjorde han? Nej. Nå, men jeg har monteret den her gang. Jeg I kan ikke her. gøre på normal, desværre. Det ved du godt. Medmindre du rammer direkte, så gør de ikke noget. Og det gør de faktisk. Ja, de suppresser. Press the masses, man! Explosive weapon her gør faktisk en del damage. Giv mig det, little bird. Little bird, come on. Do you wanna build a snowman? Do you Fly wanna up. build a dust man? Or fly a putz around the stars? Du kan det vente fra bare. Dem der flyver med mig, de kommer til at fortryde. Det tror jeg også. You won! You shall not pass. Maybe not. Maybe. Maybe Jeg baby. vil aldrig ud. Maybe Det baby. bliver en hård landing. Maybe. How about Så- you, og så er der ammo. stinking scurvy Lige der. swine? Do you wanna build a snowman? Så vil jeg sætte et monteret herned et sted, et eller andet. Do you wanna build a snowman's corporation? Så vil jeg sætte mig her. With the Sådan. force of an angry campfire. Tiptoe through the window. Through the window. That is where I want to tiptoe. Dost thou through my window look? Dust thou through my Det penis bliver grow. skudt efter. Jeg ved ikke, hvem det er, der Ja, skyder. jeg fyrede en attack chopper i ansigtet, han blev sur, og så sagde jeg, det og gemte mig, så. Do you wanna fuck a snowman? So you wanna touch my dick hole? I would really like to touch your dick hole. Okay, Doesn't have to be my bye. dick hole. Okay, bye.
Og montere den ind i Do you Do you her. wanna touch my buttocks? No! Come on, touch my buttocks. Go away. Please stop! It would be such a thrilling thing Jeg tror bare lige, jeg skal lige bevæge mig, inden jeg bliver kicked eller sådan et eller andet. to touch my ding-a-ling. Bare ved, der ligger... Kvæset ind i den der. Okay, Ja, jeg kan godt lide en skød efter mig, og jeg døde ikke. Han skød efter mig også. Fuck dig. Hvad var det? Oh my. Uh-oh. What are you doing? Do you wanna touch my buttocks? Would you want to touch my buttocks? Hvad, hoppede han ud, eller sådan et eller andet ham der? Ja, jeg ved ikke, hvad han lavede. It doesn't have to be my buttock. I would scream and yell and jump in joy. Here for Chungchoy. Come out and If I saw play. some joy, I would scream and play. Efter mig. I would touch his little dick and say, if I may, Please come here and shout. I wanna it touch would your be such a buttocks. dream world. If I Just could. you and me. I er godt klar, I er bare forstyrrende at høre på. Altså, jeg forestiller mig for det meste bare, at vores characters faktisk synger det her in-game. Just seeing your buttocks burn. Wouldn't you be such a bad boy and touch my dingling? Come out! Oh, here comes Hansi. Oh, Hansi, won't you touch my butt? And I'll touch yours too. I wanna Wouldn't it rub be your fun to feel nipples. Kom der nogen op? Kan vi fandme høre noget Elstorm med noget drink? Hvem siger, hvorfor forlod du spillet? Fordi jeg skulle lige ud og hente en pizza. Jamen, du kan da godt være blevet inden. Jeg kommer også nu. Jeg hørte et final squad. Er han død? Okay. He wanted Au. to Men touch jeg my kan butt, ikke lide at spille Battlefield lige for tiden, fordi jeg har løst forbindelse til mit fucking headset. and he said I was hot. Så halvdelen af tiden, der forsvinder lyden i mit headset, skal jeg ikke høre, hvor det kommer fra. Det er farligt. Ja. Det er ligesom i real time. By the way, er jeg ikke på det her. By the way, er jeg stadig i liv? Det var en little bird, det der forresten. Hvordan kan jeg stadig i liv? Det var eddermame ikke ret meget. We are here to drink your beer, find your rum at the point of a gun. We are here to drink your beer. Der er noget hurtigt med en And rocket. steal your rum at the point of a gun. Så har du sikkert Touching your hele teksten. dick and calling you Fred. Han kommer tilbage. Spread Ja. out! Spread out! Det er nasty. Det giver mig Der har med du. papkassen. Jeg har ikke. Han har en ingeniør. Han har en dual engineer. Ja, hvis han kommer for langt ned, så dør ingeniøren. Han har ikke plasma cannons dog. Men jeg kan ikke gøre noget imod ham, når han har ingeniørs. Han har plasma! Bliv herinde, bliv herinde. Nej, det skal løbe ud, mand. Der var en, der hoppede ud, jeg blev nødt til det. Og ved du hvad det bedste er, lillebror? Pizzaen, jeg spiser, ikke om? Det er en meat lover. Så der er alt på. Har det hele på. Og ekstra creme. Og en special sauce. Altså, det er simpelthen det klammeste, Nej, jeg nogensinde har derhen. læst inden for Just Eat, ved du hvad det er? Der er Nej. et sted i Kolding, der hedder, hvad det hedder, Fins Burger Bar. Allerede, det lyder klamt, ja. Ja, og så står der, Husets Burger med Fins specielle sauce. Åh! Allerede, det lyder bare godt. Og hvad tænker man så bare med det samme? Kampvaffe! Hvad er det første, I tænker, når I hører? Sauce, Wow, der kom en attack chopper. Jeg tænker so delicious. Tak. Her er Valali, her er flere skud. Okay, ham der, han ved, hvor jeg er hver eneste gang, der er en, der hoppet ud. Yep.
nu. Wow, hvordan kunne han ramme mig der? X-phone for mig. Jeg kan ikke gøre en skid. Når du flyver en Little Bird rundt med 2 engineers, der ved, hvor man er 24/7. Jamen, jeg vil godt hjælpe, men det kan jeg ikke rigtigt, fordi at jeg... Jo, det kan jeg egentlig godt. Bare vent, drenge, jeg giver os et spawn point. Hvor fanden er det taget? Ja, der kom der så lige en jet flyvende. Okay. Dem der er hurtigt Der over kan er dræbe. allerede masser af mænd. Der er 2-3 mand der. Bliv stående, ham der står dernede. Det er rigtig meget stående. Der kommer en ned nu. Der kommer En den anden, mere. han kommer hen og kigger ned på det opfra. You will do no such thing! You died, bitch. Er vi alle sammen engineers nu? Jamen, Nej, undtagen mig. Jeg skifter bare blive. Jeg bliver ingeniør nu. Høj, der kommer en op. I wanna... Ham har du varme med. Det kan du godt klare. Det var røgn! En granat! Okay. Den der granat der, jeg så den bare bounce perfect lige op i øjenhøjde på ham. Der er en chopper på den anden side af bygningen ved E. You will die screaming! Og hende. Det her. Der har allerede styrt en anden der. Han er bag bygningen igen. Jet! Han er over bygningen. Og der er en hoppet ud i faldskærmen. Når han kommer frem, så er der en, der skyder, sådan han bruger de der, så skyder de 2 andre bagefter. Jamen, jeg har ikke flere tilbage. Someone die. Altså jeg kan også godt gå ammo, hvis der er ikke Nej, nej, jeg går suicide. Jeg går ammo, dude. Altså, jeg er ligeglad med, om du går suicide. Jeg har bare brug for en ammo, dude. Ja. Jeg kommer nu, så slap af fra helvede kælling, eller så tager jeg den her fod, og så stopper jeg langt op i røven på dig, og så siger jeg, kan du lide det så? Pas på, eller jeg stopper med at nuller din padwater. Det kan vi ikke have. Ja, ja, der Det kommer er faktisk en større trussel, bare så du ved det. Nej, så lader jeg bare være med at dø. Det nuller så dejligt, det der. Det gjorde ondt, det der. By the way, det er sådan en tech jobber. Der er ikke nogen i den længere. Han Den hoppede ud. Den hopper ud af en. Og lille bird bag os. Der kommer noget op, der kommer noget op. Ja, Little Bird. Det er ikke det perfekte tidspunkt at gøre det der på. Gyd nu den little bird for helvede, engineers. Jeg prøver, men jeg blev skudt i ansigtet og racet med det samme igen. Han er der. Op, Wow. Skyder jeg ham fandme. og lille birden hen. Helt over i den anden ende af banen. Jeg prøver så på at sidde her og æde. Det var til. Jeg er kampister, så den her der Det er er det forkerte hold, du kom på, så. Oh shit. Oh shit, jeg røg hele vejen ned. Jeg kommer med elevatoren, drengen. Du skal bare lige til tænde op, hvis det er dig, der tager den. Ellers så dør du. Der er ikke friendly fire på, så. Du skal da være med at være sådan en vis person. Ew, føj. Det er mig, der kommer op, drenge. Okay. Jeg kommer lidt nu. Lad mig komme ud. Attack job. Han har vist brugt flere, så har han ikke. Vent Nå, ikke. men han er ret ligeglad med os, åbenbart.
Det ville jeg sgu da også være, hvis jeg var i en chopper. Tag chopper herover. Han fløj rundt om. Kom og venstre om den. Herom. Kom så, drenge. Han er død. Hvor Jeg må da sige- Chopper snart? Kom nu, jeg vil se universet brænde. Okay. Der. Lille bird. Hey, prøv at se din lille bøtte. Og så lander han. Ja, han kommer igen nu. Skyd. Han kommer endnu. Øj om. Bitch. Den Okay. her rute tager han hver gang. Skal jeg lige tage en ny bid? Kommer muligvis tilbage nu. Hello, my darling. Hello, my honey. Hello, my darling. Hello, my fine time girl. Nej, det var en A. Hello, my baby. Hello, my darling. Hello, my Clementine. Oh god. Sniper, where? Bomb. Get him. Get him. Der bliver absolut ikke wasted nogen kugler her hos os. Nej. Og det er vores, Unbelievers. det er vores skyld, vi taber, ikke også? Det er det, vi kapper ikke nogen points. Hvordan skyder du efter? Ham, der kom op med elevatoren lige om 2 sekunder. Han får så en overraskelse. Ja. Så Altså hvis C4'eren ikke får ham, ikke? Og så står sådan Lille 4 bird. mænd. Hello, baby. Den stikker bare af. Ille! Kommer hernede, Kassen Balali. Der er en skinkemand, vi lige skal have Pas på, øje pas med. på. Nej, lad være med at skyde ham, lad være med at skyde ham. Okay. Hello. Okay, der er så en, der spræk C4 der. Tag chopper over os. Ille! Elevator! MPU! Ja? Elevator! Det var en, der sendte C4 op med elevatoren åbenbart. Nej, det var mig, der smed en. For jeg fik explosive destroyed. Little bird. Little! On bird! Går efter. Come back, honey. To på den side! Det fucking siger du ikke. Godt gået om, Jeg fik Godt den gået, sidste. HQ. Du fik ham nedenunder også, eller også? Ja, Og der var nemlig 3. Oh jeg tog ham god. nedenunder. Jeg fik i hvert fald en med håndpistol. Jeg hader det der, når man skal stå og reload. Jeg skal... Wow. Der var en eller anden, der smed en flash, den kom op der. Jeg kan godt lide, at jeg bare får tid til at sidde og æde her. Jeg kan godt lide, at jeg holder Der er lys en tilbage. mere. En mere, samme sted. Han kommer hen på TR. Kravl op midterstigen, eller hvad Oh det er. god, han vendte bare 180. Der er flere, der er mange deroppe. Alle spawnede på ham. Yep, der er mange, der er rigtig mange. Du skal være klar, der er 6 på det tag der nu. Alle stiger. Ned for enden, ned for enden. Væk ham. Der er en mere, der er en mere. Who else wants some? Who? Come at me. Who wants to deny me? Who wants to challenge the fucking... The great bearded one! Der er Who du did has denied the will of the Nå, first? så kan jeg komme videre med at æde. You fucking faggot! Chopper. Ja, der kommer noget op med elevatoren. Oh boy. Die, you! Au. Ej, hvem smed den? Little!
Ham der, han kunne ikke finde ud af at hoppe. På en bestemt ikke, nej. Han bailede i hvert fald. Nå. Nej, chopper den er stadig i live, der hoppede. Der var en, der hoppede ud af den. Han gemmer sig indtil hans ECM er klar igen. Der kommer nogen op med elevatoren. Vi har elevatoren, hvis I har chopperne. Ja, tak. Ja, jeg er død. Der var en, der smed C4 ind i elevatoren, åbenbart. Ja. Han er en lille kælling, ham dernede. Kommer nogen op med elevatoren? Ja, bare vent. Det er med den der nu. Vent, jeg har så 4 ind i den. Altså, vi skal have været flere til at skyde den der kommer en, hoppe en ud. Okay. Du så også det der næste, ikke? Jo. Okay. Kommer en op med chopper, eller elevator hedder det. Okay. Jeg er klar med chopperen. Det er med elevator. Chopper incoming. Satan. Der er 4 personer. Mange fik I? 1. No. Der med elevator. I'll be sitting and wait. Jeg har højre sidebomber. Jeg tror ikke, der er nogen inde i den der. Finder vi hurtigt ud af. Sniper! Hvorfor? Det er en rundbygning! Det er en rundbygning! Det er over for os. Den ovale bygning med de grimme sider. Jeg kan ikke se ham. Han ligger dukket. Og en oppe i elevatoren. Der var sådan en lille Chopper. Jeg kan ikke se koden frem. Se mig der. Jeg ved det ikke. Der er jeg ikke bag væggen der, lille bror. Jo, det gjorde du. Beat så snyder ham, der står på det tag der, det vil jeg skide på. Okay, den little bird der, den er bisk. Wow, den der stinger, den tager så elendig lang tid om at target noget. Jamen, nu har de taget. Ja, de har taget bygningen nu. For den little bird, der han fik mig. Den der little bird der, den dør fandme aldrig. Hvad fanden? Ja, det er jo fordi, I ikke skyder den ned, altså. Jamen, vi kan nå et target på den, inden den har skudt os. Jeg skød den Så er I i også bare omkring ringen. 8 raketter eller sådan noget på den. Ja, vores hold laver så heller ikke noget. Og vi er også i undertal med sådan rigtig mange mennesker. Do this! Nu vil jeg lege med den little bird der. Jeg vil godt med. Jeg kan ikke flyve helikopter, så er det sagt. Jamen, så er vi to. Så er det godt nok. Lille bøtten er til venstre. Okay, Nasty, er du klar? Vi indtager B. Jeg ved godt, der er en kampvogn, men vi indtager den. Indtager B. Op. Og rundt. Jeg håber eddermame, du har et eller andet. Wow, little bird. Hvad fanden er der med den little bird der? Og hvad er det med vores kampvogn? Hvad? Kan du ikke ramme? Eller flyve? Nej, det var det, jeg sagde til dig. Jeg kan ikke flyve. Du skulle ikke flyve under den der lille bird. Du skulle flyve opad. Ja, det var jo også det, jeg prøvede på, men det hjalp jo ingenting. Har vi et hold? Nej. Det har vi vi har ikke. Vi har en masse sniper, det er det. Nå, screw this. Jeg tager en quadbike og kører op på E. Der er en tank. Skal du med? Er nogen, der skal med på flyvetur? Ah, hvorfor ikke? User joined your channel. Det vil jeg. Nu vi hopper af her. Nej, Jeg ser, vi indtager også på flyvetur. Du er død.
Jeg laver til eller her. Og hvor er den der æg henne? Den der Little Bird der, han snyder, det vil jeg skide på. Han er i hvert fald god til det. Jamen altså, jeg hader normal. Hvorfor spiller vi normal? Behold den Ham tank der. der. Fordi for normal, der dør man jo ikke til dem. Jamen det vil jeg Det skide er i på. hvert fald noget bullshit. Nej. Wow. Du vil her? Det var han klar på i hvert fald. Han var meget klar. Wow, ham der, han kunne fandme vinde 180. Okay, lige efter jeg skudte ind i røven, så vendte han sig bare 180. Du skød ham det sted i røven.